Hvis H.C. Andersen var ked af det på sin fødselsdag, vil jeg gøre ham glad igen. Jeg som kejser beordrer godt vejr på H.C. Andersens fødselsdag. Selvfølgelig jeres nåde. Jeg tror, at H.C. Andersen på sin fødselsdag startede dagen ud med at få boller til morgenmad, og så om eftermiddagen fik han en lagkage, og så sluttede han dagen ud med at tage en tur i karret sammen med sine forældre. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod, der fra min verden går. Du danske sprog, du er min moderstemme. Så sødt velsigner du mit hjerte når. Du danske friske strand, hvor oldtids kæmpe grave står mellem æblegård og humlehave. Der elsker jeg Danmark, mit H.C. Andersens fødselsdag. Havde jeg spillet fodbold med ham? Det kan du slet ikke finde ud af. Jeg kan da i hvert fald score. Hvad har du med til mig? Ja, jeg har noget med, men ikke til dig, din gamle heks. Det er til H.C. Andersen. Hvordan har jeg fødselsdag? Jeg troede, H.C. Andersen havde sit fineste sort tøj på sin fødselsdag. Hvad tror du? Jeg tror, han havde sit fineste hvide tøj på. Hvad tror du egentlig, han ønskede sig i fødselsdagsgave? Jeg troede, han ønskede sig at se den store, hvide verden. Kære H.C. Andersen, stort tillykke med de 216 år. Det er godt gået at være den dansker i verden, der er den mest kendte. I dag der fejrer vi dig med sang, musik og lagkage. Fordi vi er virkelig stolte over, at du kommer fra Odense. Du er et levende eksempel på, at man godt kan være født i en andegård og alligevel blive en smuk svane. Stort tillykke med fødselsdagen. Du land, hvor jeg blev født. Sproget er min moders bløde stemme.